Dengang jeg var ung, så kunne jeg godt lide at skrive for ligesom at få sådan et afbræk for hverdagen og ligesom have sådan et outlet og ligesom komme ud med mine følelser og mine tanker, når at tingene var lidt svære. Så jeg hørte først om Odense Filmværksted, dengang jeg gik på manusudvikling på SDU. Så hørte jeg, at der var et forløb, der hed Task Force for sådan helt friske filmskaber, der aldrig nogensinde havde været med til at lave nogle film før. Så jeg meldte mig til Task Force og kom med og fik lavet en rigtig fed kortfilm der. En filmbuddy, det er lidt ligesom sådan en slags mentor, som man kan komme og få god råd og vejledning og sparring fra. Prøv at slippe de der sådan usikkerheder, man har. De vil under alle omstændigheder være der, men prøv at slippe dem bare lige et splitsekund. Lær nogle folk at kende. Bare prøv at ligesom give dig i kast med de der ting, som du ved, du har lyst til at lave, men du ikke har tur at lave før. Fordi på et eller andet tidspunkt, så sidder du med et projekt, eller du sidder med nogle mennesker ved din side eller et eller andet, og så føler, at nu har du fundet den rette vej i livet.